Hvad så med til den her corona-vlog her? I dag så skal vi lave en lille vlog her, fordi det tænker jeg, at vi har brug for. Nu har vi lavet mange scooter-videoer og sådan noget der, og det kommer der også her næste uge igen. En lille scooter-video. Den kommende uge, der kommer nu. Der kommer en til, hvor jeg kører med mine venner. Vi har også set den der teaser eller trailer af, hvordan nogen kommer til at være. Det kommer selvfølgelig til at være vildere, når I ser den. Og også sjovere, så ja. Men ja, det kommer også til at handle lidt om knallerter i dag. Vi skal have lavet lidt på den her, fordi at tomgangen på den, den var alt for høj før. Så her i går, der justerede jeg lidt på tomgangen nede ved karburatoren. Men ja, den har jeg simpelthen justeret alt for lavt. Så det er kun, når den er helt kold, at den kan holde i tomgang. Så når den bliver varm, så går den simpelthen ud. Så derfor så skal jeg justere den. Der er sådan en stjerneskruetrækker her, som vi skal bruge her. Og den her boks her, som jeg hotter ikke har. Ja, det har vi også væk af her. Vi har sådan en boks her, lige ned til karburatoren, som vi kan skrue af. Det vil vi bare gøre. Sådan der. Kan man tage den her boks op her. Og så kommer der noget med der sammen. Vi er nede med karburatoren lige nu, som I kan se her. Og lige her til jer, som har væk af, og ikke rigtig ved, hvordan I justerer den her tomgang her. Så sidder der faktisk en skrue lige der. Det er tomgangsskruen. I kan se, der sidder sådan en fjeder på. Det er simpelthen tomgangsskruen, det der. Så den skal I skrue på. Og for at I skal kunne gøre det, så skal vi selvfølgelig have startet den, fordi der så ved I ikke, hvor meget I justerer den. Man skal altid have den startet, når man justerer det, for ellers ved du ikke, hvordan du gør. Så skal I have den nede i den der. Kan I se her? Nu slår vi den. Her, prøv at høre. Kan I høre det? Det skal bare være det, jeg tror. Men nu vil jeg lige prøve at tage en testtur på den. Mange. Hvorfor er du nødt til at stemme om overfor, at det gamle mennesker må ikke være sammen med andre? Men nu skal I høre her, guys. Jeg er heller ikke sammen med nogen rigtig sådan rigtig nogen venner. Og jeg er fucking, altså jeg er så håndhygiejne, så det er helt sindssygt. Så sørg ikke for, at jeg vil få det. Det var lidt mærkeligt, ikke? Nu snøfter jeg, og det gør jeg altid, når jeg er udenfor i koldt luft. Eller i luften. Så snøfter jeg altid. Så jeg tænker, at jeg er syg eller sådan noget, det skal I tænke. Det er jeg ikke. Men nu vil jeg sgu lige hallo, we open there. Take this glass here. Take it here. Look here. Open here. Go there. Ah, here we did that. There. Ej. Ja, vi opdaterer lige, når de gamle mennesker kommer hjem i hvert fald, ikke? Så yes. Så mormor, så går hjem igen, hva? Ja. Morfar er også hjemme herovre, ikke også morfar? Nej, jeg er ikke på noget. Ja, men mormor har jo sådan en ting til, man kan måle puls. Så det er ikke rigtigt, mormor? Jo. Ja, så kan man have sådan en der på armen, og så kan man trykke der, og så kan man sådan set se. Så kan man holde øje med ens puls, ja. Ja, det er faktisk meget smart. Men så når den siger det der, så klemmer den ind. Og hver gang, at hendes puls den banker, så klemmer den mere og mere og mere ind. Altså, den bliver fucking stram. Og hver gang den ser bip, det er så hendes slag her. Godt nok hurtigt, mormor. Hvad skal det der, mormor? Nu se. 96? Ja, nogle gange så ligger den op. 110. Okay. Så er det Tobias, der lige skal have taget sit blodtryk. Og den ligger på 61 i hvert fald, ikke? Ja, nu er det flot. Så, ja. Er den det? Det var fint nok. Det tegner sig på, at det er en god hus til dem, mormor. Ja. Det er sgu meget sjovt at hygge sig med sådan noget der. Ja. Jamen, hvor kan man købe sådan noget der henne, mormor? På Smetas, og den koster 350 kroner. Okay, så ved jeg det. Ja, planen er nu, at min mormor har købt sådan nogle sække her med jord, som vi skal op på sækkevognen. Så det er faktisk planen nu. Yeah.
bare noget med sikker, hva'? Sådan der. Så er der sgu pisse sikker, du. Det kan godt køre med det her. Åh. 3, 2, 1, op. Åh, ja da. Så. Skabt det her, man. Sådan der. Og det var så creepy, fordi lige her, ikke også, ikke? Hey. Men der går det der. Der går sådan en kæmpe bue ned. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Men der går det sådan meget skråt ned. Og den var jo sygt meget, den der. Så da jeg kørte der, så kørte den bare helt på skrå der. Jeg var tæt på at falde med den. Ja, så har vi sidst lagt det her. Det kan bare lige der. Så yes.